Her er Anne, en 29-årig skolelærer. For 2 år siden blev Anne diagnosticeret med atakvis multiple sklerose, også kaldet MS. Hun har haft det godt, siden hun startede medicinsk behandling, men nu begynder arbejdsdagene at blive mere anstrengende. I går var endnu en dag, hvor Anne følte, at udmattelsen var ligefrem lammende, og hun kunne slet ikke koncentrere sig om sit arbejde. Selv hendes normale arbejdsopgaver føltes sværere end ellers. Hun havde problemer med at huske, hvad der var blevet besluttet på et møde, og det nye IT-system føltes helt umuligt. Anne var ængstelig. Hun var bange og bekymret for, om kollegaerne ville opfatte hende som doven og uarbejdsdygtig. Efter mange overvejelser besluttede Anne at fortælle sin neurolog om sin udmattelse, der også var begyndt at vise sig på arbejdspladsen. Annes neurolog fortalte hende om, hvor mange usynlige symptomer, der er forbundet med MS. Selvom sygdommen kan virke rolig på overfladen, og der ikke har været attacker i en periode, er de skjulte symptomer et tegn på, at sygdommen alligevel udvikler sig. Symptomerne kan også være forbundet med hjerneatrofi. Det vil sige, at man mister hjernevæv. Med alderen sker dette for alle, men hos mennesker med MS sker det hurtigere end normalt. Mistet hjernevæv kan ikke genskabes, og det var derfor afgørende, at Anne søgte hjælp i tide. Det betød meget for Anne at høre, at hun selv kan påvirke sit helbred. Ved at have en sund livsstil, passe på hjernens sundhed og stille krav til din medicinske behandling, kan du selv påvirke hjernens velbefindende. Det er derfor rigtig vigtigt at udfordre din MS nu. Det gælder din fremtid.